Godmorgen. Hold kæft, det står skævt, det der kamera. Godmorgen og velkommen til vloggen. Klokken, den er alt for mange i forhold til, hvor langt jeg burde være nået. Men jeg har fået redigeret og fået arbejdet, svaret på nogle mails og sådan noget, jeg lige skulle have ordnet. Og så har jeg fået lagt videoen op, så den kommer op nu her senere. Planlagt, og så ja. Nu skal jeg lige have tøj på, og så skal jeg lige tjekke, hvornår bussen den kører. Og så skal jeg ind til juletræsfest i Frejas vuggestue. Det bliver hyggeligt. Det må være fint. Jeg tror ikke, det der post, det er kommet endnu. Det er lidt irriterende. Ej, jeg skal sgu ikke have. Super, lad os finde ud af, hvornår bussen kører, og så lad os komme afsted. Skulle det være noget post? Nej. Jeg ved ikke engang, om jeg har sagt det, men jeg venter en pakke med noget, jeg skal anmelde. Og det skulle jeg gøre så hurtigt som muligt, når jeg fik det. Men det blev sendt i forgårs, så kunne jeg få det i dag. Eller i går fik jeg det ikke. Jeg kunne få det i dag. Så jeg håber lidt, det kommer i dag. Bare lidt irriterende, hvis det kommer, mens jeg ikke er her. Og så kan jeg først sende det i morgen. Må vi krydse fingre. Nu på vej ind til byen. Hvor vi skal ind til vuggestue. Fuck, skal jeg få sat lyset på den her igen? Nå, jeg er simpelthen for dum. Jeg glemmer altid sådan, nu ved jeg ikke, hvorfor jeg har lagt mine handsker henne. Altså sådan, jeg smider dem rundt omkring. Det er så dumt, det er. Altså, nu kan jeg fryse på hænderne og nyde en Capri Sun. Ej, for helvede. Og lifehack. Her på, så jeg gør sådan her, og så så er Hubi klar. Lifehack. Ja, så fandt jeg så lige ud af, at det var rødt ned her. Jeg tror bare, det var lige lidt ned ad hagen, men så kan jeg komme med hold kæft, mand. Hvad fanden er det, jeg skal ligne? Nå, da mens jeg sad i bussen, jeg ved godt, der er lidt larm her, men der er lige nogen, der arbejder. Mens jeg sad i bussen, så fik jeg lige en mail om, at jeg var blevet tilbudt en lejlighed for den der boligforening der. Så det skal jeg lige op til Mathias her hurtigt lige at se. Der er alligevel lige en time til, at jeg skal være over i vuggestuen. Så jeg vil lige hurtigt hoppe op, lige få noget strøm på min mobil, og så lige tjekke den lejlighed ud der. Altså når man får det tilbudt, så er det ikke 100% på, at man har fået den. Hvis jeg siger ja til den, så er der stadig nogen foran mig. Og hvis de siger nej til den, så får jeg også den så. Men nu vil jeg lige se, om det overhovedet er noget, jeg er interesseret i. Men det er da fedt, man. Allerede, det er sgu da kun positivt. Det betyder da, jeg tænker, man fanden flytter på den her tidspunkt her. Men ja, det er kun fedt. Det er fandme med Team Spirit, det der. Det er godt at se. Når alle veje i hele Odense skal være lukket. Jeg er bare glad for, at jeg tager bussen. Så skal jeg ikke tænke på alt det der. Eller det skal jeg stadigvæk, for busser det kører helt fucked nu, men altså det er ikke mig, der kører dem. Så er vi på vej op til vuggestuen. Jeg var lige op og tjekke det der, og så var det, har jeg søgt sådan. Jeg har søgt noget rækkehus af et art, der lå i samme område, som det var blevet tilbudt. Så jeg troede, at det var det først, og så tænkte jeg bare, hvordan gør jeg? Så siger jeg så ja tak, og det vil jeg gerne se, eller så trykker jeg ja tak. Så har jeg fundet ud af, at jeg kommer til at sige ja tak til, at jeg gerne vil flytte ind i det, uden at have set det. Så jeg skal lige have fat i, hvad hedder det, i sådan noget, hvad fanden. Jeg skal have fat i, så jeg kan komme ud og se det, og så fandt jeg så ud af nu, at det ikke engang er det der rækkehus, jeg har sagt ja tak til. Det er sådan noget stærkassebolig-agtigt noget. Og det er jeg ikke stor fan af, men altså, hvis det er billigt, og det er stort, så jeg har tænkt mig at komme ud lige, og jeg vil stadig godt lige ud og se det, før jeg ligesom siger, prøv at jeg har lavet en fejl, jeg har misforstået, hvad fanden det var, jeg sagde ja tak til. Så jeg vil lige ud og se det, og så må vi se, om det er noget. Men altså alligevel, der er stadigvæk, der var 100 eller andet foran mig alligevel, så ja, jeg tror, de der 100 andre, de får et tilbud, så hvor det ikke er, at der er en, der tager den alligevel foran næsen på mig.
Jeg ved ikke, om jeg behøver til at ud og se på den. Og så alligevel, der er jo ikke særlig mange, der flytter her i december. Altså... Det, jeg ved det, jeg, det kan godt være, jeg bare skal se, om jeg skal gå ud og se den. Jeg vil ikke sige nej tak til den, hvis jeg ikke har set den. Og så finder ud af, at det faktisk var en lækker nok lejlighed. At, fuck det, jeg finder lige ud af, hvad jeg gør, når jeg har været til det der juletræs optænding. Så er vi færdige i vugget. Så får æbleskiver det hele og gløk og giver glade dage. Nu skal jeg lige hjem og kigge på den der bolig der. Og lige ringe rundt og sådan noget. Lige så jeg kan få lavet en aftale om at komme op og se den. Det er sindssygt, hvis det... Ej, men jeg ved ikke, jeg håber fandme, den ligger. Fordi den ligger ikke, som jeg gerne helt præcist ville have med, men altså... Så skal jeg ud og købe noget selv. Og der er fandme ikke penge til at købe en lejlighed til. Men det vil jeg lige komme hjem nu og så lige få kigget på. Næsten hjemme. Jeg har, imens vi kørte i bussen, så fik jeg en lille skraver, men så jeg skulle lige på min telefon, jeg blev tilbudt en lejlighed mere for boligforeningen der. Så det var sgu, den skal jeg lige hjem og kigge på nu. Få ringet rundt og sådan nogle ting. Jeg ved ikke lige, hvad der sker i dag. Jeg tror, det er noget med at gøre med folk, de ikke har, altså, folk, de flytter nok ikke lige. Altså jo, der er nogen, der flytter ud, men jeg tror ikke lige folk, der er så mange, der flytter ind her i december her. Så det er kun et plus. Bare hjem og kigge på en anden, jeg er blevet tilbudt, fordi den var i faktisk mere inde i omkring centrum. Den var faktisk Odense C. Så det er jo, at jeg lige skal kigge på den. Men lækkert, mand. Fandme en god dag i dag. Så har vi lige været på Carl's Jr., som jeg snakkede noget om. Jeg har været på det en gang før, der var på sådan noget Bilka-tur med Kims. Fordi de ligger vist i rigtig mange Bilka'er, sådan rundt om i, i Jylland. Så, men lad os komme til reviewet. Hvis jeg skal sådan, nu ved I godt, jeg er stor fan af Bull i Odense. Som er sådan en, det er ikke fast food, men sådan noget, ved ikke, sådan noget burgersted også. Og jeg sad sådan og sammenlignede det lidt med det, og så McDonald's, fordi at Carl's Jr., det er, jeg synes godt, man kan, bøfferne, de har lidt den samme form, det der med, at man kan godt smage, at det er som om, at det er nogle bøffer, der har været kølt ned, og så er de varmt op. Det lyder sygt klam, men hvis I tænker på det, ligesom McDonald's gør, det der med, at de varmer begge siderne på én gang. Det synes jeg godt, jeg kunne fornemme. Jeg synes, det er meget bedre end McDonald's. Carl's Jr. Det koster lidt mere, men altså, så er der sådan, du betaler for eksempel ikke for fucking ketchup og mayonnaise, vel? Som på McDonald's. Ja, det koster så lige 2 kroner, det gør man, det betaler man ikke for her. Der kan man bare tage det, man vil. Og der er refill på colaen eller sådan noget. Nu har jeg altså købt en stor menu, så... Altså, jeg drak en cola, og så fyldte den op igen og taget den med hjem. Men altså, det er bare sådan små ting, jeg synes er meget, meget fede, at de har. Og så blev jeg ordentligt mæt. Jeg har ikke haft den der fornemmelse af, at jeg har slået en bøvs, og så er jeg sulten igen, ligesom jeg beskriver på McDonald's. Så hvis du tænker McDonald's, Carl's, så vil jeg tage Carl's Jr. Vil jeg tage i hvert fald. Men man kan ikke sammenligne det med sådan noget som Bull. Altså, Bull, det er i hvert fald... Altså det, der synes jeg bare, man kan smage, at det er rigtigt kødagtigt. Og nogle ordentlige sådan, tomater og sådan nogle ting. Så ja, på en, lad os sige sådan her, Carl's Jr. Jeg har det bare svært med Burger King også. Altså Burger King, McDonald's, hvad kommer først-agtigt? Jeg ved ikke, jeg synes det smager godt. Lad os være med at sammenligne det med nogen, jeg synes det smager godt. Lad os sige det sådan. Nu vil jeg lige gå ud og...
følge Bruno til svømning, og så altså lægge en lort, og så vil jeg finde ud af, hvad jeg gør derfra. Jeg kom lige i tanke om, at jeg ikke havde sluttet vloggen, og var faldet i søvn. Så jeg vil lige sove videre, men tak fordi I så med, at vi ses i morgen. Fuck, man. Hej, hej.